melon på stenen, minimajs og så perler. Og nu, Mark Peter, vil du gerne rødt, blodigt stik, eller mellemstik, eller gennemstik? Mellemstik. Okay, så alle sammen rykker lidt til. Rykker med kærlig hånd. Det sagde du bare på. Ja, tak. Ja, Sato Marco. Fint. Og nu lægger vi en grønnerismør på ene gaffeltang. Wunderbar. Wir wenden bøf en salsa mozzarella. Så fik du grønne sæt op, og vi danser en wienerwalzer til. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Super, dankeschön. Og nu fik du min specialkryderi. Vi starter med sortepeber. Sortepeber fra sortepeber. Sortepeber med listebord. Okay. Og nu kommer alpekrydderi, det dufter dejligt. Alpekrydderi er meget specielt, for det dame hedder det loppekrydderi. For alle mænder hedder det bergviager. Mit garanti. Hvad tænker du? Lidt hvidløg, passer det? Ja, fint. Wunderbar. Hvidløg? Perfekt. Ja, gerne. Ingen hvidløg? Ja, okay. Hvis jeg fik hvidløg, så har du i morgen en egen kabine. Ani timmalla lukemika. Tallerken en hånd, mange tak. Tusind tak. Million tak. Og nu kommer det meget specielt. Du kan ikke snide på naturelle stenen. Det passer ikke. Og nu fik jeg din bøf. Sure saften. Lægge bøf på tallerken på sten. Ja. Og nu lægger dine champignon, majs og så perleløg på dine tallerken. Det ligger virkelig godt på tallerkenen, så stemmer det præcis. Og her har du din dejlige bøf. Her har du Peters cognac sauce. Det hedder HP-sauce på dansk. Ja. Så snitter lidt, dybe din bøf en cognac sauce, og så smager det meget, meget lækkert. Du vil gerne velstegt? Ja, lige en lille smule mere. Ja, ingen problem. Men tænk på, det går meget hurtigt nu. Ai, gato.